Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i den 10. James Bond film The Spy Who Loved Me fra 1977. Well, this I take it is Ranger's prearranged course to a patrol area. That's right. How many people knew this course? Admiral Hargreaves, myself, and of course Talbot, the captain of the submarine. Commander, this tracing means that the Russians can track our nuclear submarines underwater and sink them. I believe it does. Well, how could they track them? It's impossible. No, it's quite simple, really. Heat signature recognition, most likely. With your permission, Minister? Yes, of course. Thank you. Well, you see, we already know that satellites with infrared heat sensors can detect a nuclear missile in flight by its tail fire. Well? Someone can now locate a submerged nuclear submarine in exactly the same way, by its wake. That means they can totally undermine our Western defense strategy. It looks like it, yes. Da vi snakkede om You Only Live Twice, så nævnte jeg, at den havde den perfekte start på en film. Action i rummet med rumskibe. Sådan, det kan vi lide. Well, The Spy Who Loved Me har en næsten lige så perfekt start, fordi den starter med en ubåd. Ja, vi elsker ubåd her i kassen. Alt under fred og ro. Og man følger de her sømænd ombord på deres ubåd, det er altså meget fint. Og pludselig kigger en af sømændene på sin kaffekop, og den begynder at ryste, og så bryder helvede løs på den her ubåd. Se, det er en fed start på en film. Vi ser ikke, hvad der sker med den her ubåd, vi ved bare, at der er et eller andet, der går helt fuldstændig galt. Og denne her start leder os så ind i en meget fokuseret historie. Fordi fidusen er, at... Og nu er vi så videre til plottet, selve plottet i Spy Who Loved Me. Den her ubåd, som vi ser i starten, den forsvinder simpelthen. Pist væk. Og det er problematisk af to årsager. For det første, den var fyldt med atommissiler. Det er jo ikke så godt at miste dem. Og for det andet, hvordan i alverden er det lykkedes nogle folk, dem der står bag forsvindingsnummeret her, hvordan er det lykkedes dem at spore den her ubåd? Det er noget, som MI6 har brug for at vide i en fart. Så naturligvis bliver agent 007 sendt ud for at undersøge sagen, og det eneste spor, han har, det er, at man ved, at der er en eller anden, der forsøger at sælge nogle planer til et ubådssporingssystem. Så det er sådan ligesom der, 007 han samler tråden op. Men britterne er ikke de eneste, der har problemer med det her med deres ubåde, fordi på den anden side af magtfordelingen, der har russerne også fået stjålet en ubåd. Og de sender naturligvis også deres bedste agent afsted for at løse problemet. Det er agent XXX. Major Anya Amasova, eller sådan noget den stil der. Der går naturligvis ikke lang tid, før James Bond støder ind i sin russiske modpart, fordi de er begge to ude efter det samme, og de finder også ret hurtigt ud af, at det er lidt bedre, hvis de begynder at arbejde sammen, i stedet for at modarbejde hinanden hele tiden. Så er der større chance for, at de får resultater med deres opgave. Og det er ganske rigtig en korrekt antagelse. De har meget større chancer, hvis de begynder at arbejde sammen, fordi vi ved nemlig, hvad det er, de er op mod. Det får vi lov til at se tidligt i filmen. De er op mod den hovedrige forretningsmand, Carl Stromberg. Og han har en meget skummel plan for at bringe verden i knæ, hvis vi nu bare siger det sådan. Og han har også en meget modbydelig håndlanger, der sørger for at eliminere alle, der blander sig i den her sag. Og det er naturligvis 007 og XXX. Så de her to agenter, den britiske og den russiske agent, de må arbejde meget tæt sammen for at få bugt med den her trussel, inden det hele går galt, og verden havner i atomkrig og alt sådan der, som jo tit sker i de her typer film. Sådan er det. Det er plottet i The Spy Who Loved Me. Og hvis man skal have lidt mere hjælp for at huske, hvad det er for en af Bond-filmene, så lad os lige nævne, at det her det er filmen, hvor vi møder Jaws. Ja, han er den modbydelige håndlakker, som Stromberg har. Han er jo 8 meter høj mindst, og så har han munden fuld af metaltænder, og det er jo absolut fantastisk. Derudover så er det her filmen, hvor vi får den episke, cool Lotus Esprit, som kan laves om til en ubåd.
den her hvide sportsvogn, som simpelthen kan køre direkte ned i vandet, og så klik, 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 så bliver den lavet om til en ubåd. Jamen, det er så freaking cool, jeg har slet ikke ord for det. Og ja, det her, det er også filmen, hvor skurken har en kæmpe base under vandet, der sådan nærmest ligner en edderkop, eller et eller andet væsen af en eller anden slags, med sådan store sorte ben. Meget creepy. Og så er det her filmen, hvor vi får den forfærdelige titelsang, Nobody Does It Better. Nobody does it better. Jamen altså for helvede, jeg håber snart de får nogle lidt sejere folk til at lave de der titelsange, eller de der creditsange, fordi holy hell. Oh well, sådan er det. Lad os lige tage et kig bag kameraet og på rollelisten, før vi går videre i filmen. The Spy Who Loved Me er instrueret af Louis Gilbert, og han bliver så den anden instruktør, der har lavet mere end en, eller instrueret mere end en Bond-skuespiller. I tidens morgen så instruerede han You Only Live Twice, den femte Bond-film, og så laver han altså denne her, og han laver også Moonraker. Så det er det. Og vi har Roger Moore tilbage som James Bond. Three down, four to go. Han lavede jo 7 film i alt, som jeg har nævnt tidligere, og nu er vi altså næsten ved at være halvvejs. Så har vi Barbara Bach som Major Anya Amasova, eller hvordan man nu siger det på godt russisk, og hende har vi rent faktisk haft i kassen tidligere i forbindelse med Caveman, og hun er også med i den afskyelige Force 10 from Navarone. Ellers har hun ikke lavet så forfærdeligt meget. Så har vi Kurt Jurgens som Karl Stromberg, og hvem er det nu, det er? Hvor er det nu, vi kender ham fra, ham, den her skuespiller Kurt Jurgens? Jamen, lad os lige prøve at tjekke med Viggo Mortensen og James Gandolfini. The enemy below. Robert Mitchum. And what? Robert Mitchum. Incomplete answer. What, the German guy with the white hair? Yeah. What's his name? Who was it? Kurt Jurgens. Ja, Kurt Jurgens er ganske rigtig ham fra The Enemy Below. Han spiller en ubådskaptajn i den, en super cool ubådsfilm i øvrigt. Så sådan er det. Så er han på plads. Det var godt, vi lige fik tjekket det. Derudover på rollelisten har vi naturligvis Richard Kiel som Jaws, den gigantiske Jaws, der ser meget, meget bizarre ud. De fleste kender ham jo nok fra denne her film, men derudover så har han rent faktisk lavet en hel række super cool film. Han er med i Silver Streak, Chicago Expressen i 76, hvor han smider Gene Wilder af toget et par gange. Han er med i Force 10 from Navarone i 78. Han er med i en kommende Bond-film også. Nu skal jeg ikke afsløre for meget her. Og så ser man ham naturligvis også i Cannonball Run 2 og i Pale Rider i 80'erne. Og så er han med helt op i 90'erne i Happy Gilmore. Ved trækning af, at han ser ud, som han gør, og han ikke just kan være anonym i en rolle, så synes jeg alligevel, det er imponerende, hvor mange cool film, han har fået lov til at lave, Richard Kiel. Så det er cool nok. Så har vi Caroline Munro som Naomi, der er Strombergs henchwoman, tror jeg vel, man skal sige. Og hende har vi også haft i kassen før i forbindelse med Star Crash og The Golden Voyage of Sinbad. Så har vi Walter Gotell som General Gogol, som er, hvad skal vi sige, den M's counterpart i Rusland. Altså han er lederen af den russiske efterretningstjeneste. Og ham nævner jeg lige den her forbindelse, fordi han bliver rent faktisk en fast karakter i de kommende James Bond-film. Han er med i 4 styks alt i alt. Så det er det. Derudover har vi naturligvis Bernard Lee med som M igen, Desmond Llewellyn som Q og Louis Maxwell som Miss Moneypenny og et par andre associerede karakterer, vi kan slå ihjel undervejs og en masse lækre babes, vi kan kigge på. Q, what's that mark there? Huh? Oh, probably a show through of something the drawing was resting on when it was photographed. Must have been done in a hurry. Can you enlarge it? Wait a minute. Oratory. What is that? It's another word for chapel. Looks a bit like a bishop's mitre. It is a fish. That is the symbol of the Stromberg shipping line.
Carl Stromberg? But he's one of the richest men in the world. One of the principal capitalist exploiters of the West, sir. So it's not oratory, it's laboratory. Stromberg has a marine research laboratory. On Corsica, I believe. Well done, James. Actually, sir, it is in Sardinia. That's brilliant. I'm certain that two such perceptive talents will enjoy working together in Sardinia, and that it will help to make Anglo-Soviet cooperation a reality. Now we're talking, som man siger på godt dansk. Nu har vi altså fat i noget af det rigtige med den her film. The Spy Who Loved Me er en stor, tempofyldt, effektiv event-action-film. Altså, det er sådan noget her, jeg godt kan lide. Det er endelig for Roger Morsi, hvad jeg vil beskrive som hans rigtige debut, som Agent 007. Det er guf. Det er, hvad vi skal have fat i det her. Den overordnede historie her i filmen er perfekt og fokuseret. Vi starter med det her simple med, at to ubåde forsvinder. En fra hver side, russerne og deres modstandere. Det er jo så englænderne her i det her tilfælde, ikke amerikanerne, men stadig. Og de har et spor, MI6, at følge, og det er en tydelig efterforskning, som vi skal ud på. Og det er en effektiv efterforskning, som Bond indleder. Han laver rent faktisk legitimt detektivarbejde undervejs, og det klæder ham. Så det er cool nok. Historien fungerer, og filmen kommer også godt rundt i verden. Vi starter i de snedækkede østrigske alper, og vi fortsætter til pyramiderne i Egypten, og vi tonser over land og vand, og det er alt sammen super cool. Men det, der virkelig får filmen til at hænge sammen, det er det her med de to rivaliserende agenter. Deres kamp mod hinanden giver filmen et godt anker for sin historie. Fordi når vi så ikke lige ræser rundt med kuglen flyvende om ørerne og prøver at løse det her mysterium, så er der rent faktisk tid til at arbejde lidt på de to agenters indbyrdes forhold. Og det fungerer vildt godt. De driller hinanden lidt undervejs. De flirter naturligvis med hinanden. Det er forventet. Men de beskytter også hinanden. De har sådan en vis professional courtesy over for hinanden. Og det fungerer skide godt. Og bare lige for en god ordens skyld. Roger Moore, han er 50 år, når den her film kommer ud. Barbara Bach, hun er 30. Så hun er ikke sådan helt, hun er ikke sådan 14-årig skønhed. men filmen er tæt på at være der, hvor det begynder at virke upassende, at Bond, han er sammen med alle de her unge babes. Men den her film, synes jeg, klarer frisag. Og ikke mindst fordi, at agent Triple X, hun virker, som om hun ikke har tabt bag en vogn. Hun falder ikke bare nemt for Bond, så det hjælper, at hun har lidt mere, karakteren har lidt mere pondus. Det gør, at det fungerer bedre, end det egentlig burde måske med den her unge agent og den ældre agent sammen. Så selve historien i filmen og de to centrale karakterer, deres indbyrdes forhold, det virker bare. Og det er sgu det vigtigste. Så kan der ske nok så meget andet i filmen, men historien og karakteren skal virke. Og det har vi jo fået demonstreret af de 9 foregående film, at det er altså en god ting. Så kommer agentstoffet i anden række. Hvis bare det her med, at karaktererne virker troværdige, og historien virker troværdig, hvis det fungerer, så skal det andet nok også falde i hak. Og ja, som sagt, det har The Spy Who Loved Me altså styr på. Så er det her også, hvad jeg beskriver som den første Bond-film, der føles som en rigtig hardware-film. Og her snakker vi altså ikke om små søde gadgets fra Q, men vi snakker om stort hardware. Vi får en kæmpe undervandsbase, vi får gode gammeldags ubåde, vi får den her før omtalte undervandslotus og diverse andre assorterede goodies. Det er sådan noget, kan jeg ikke stå for, sådan noget hardware, det må jeg altså bare indrømme. Og filmens production design generelt
føles også bare større og bedre end tidligere film. Strombergs base er vildt imponerende, for eksempel. Han har det her super 70'er-agtige kontrolrum, der er dybt charmerende, med en kæmpe globus og alt muligt andet. Og så har han en spisesal med kæmpe klassisk træspisebord, flot poleret og kunst på væggen og sådan noget. Men så kan vinduerne køre til side, eller gardinerne fandt det er. Og så kan han altså se ud i vandet, fordi det er, sådan, det er jo en undervandsbase, det her. Det ser super cool ud. Og så er der en monitor, eller hvad det er, så han kan se til sit hajbur også, fordi sådan et har han naturligvis også. Ej, det er fantastisk. Production designet er virkelig cool. Og så har vi også i forbindelse med Strombergs haløjser, har vi også den her kæmpe tanker, der er cool indrettet, som har den her kæmpe, hvad skal vi kalde det, ankomsthal, hvor de her ubåde, de havner, og store dele af finalen udspiller sig jo i den her tanker, det her store tankskib, og det er super cool. Det er en gigantisk kulisse, og filmen får virkelig udnyttet den godt. Masser af karakterer, masser af extras, der render rundt, og eksplosioner, og ubåde, og vand, og jeg skal komme efter dig. Det er virkelig godt. Og det her, det er virkelig en af den slags film, hvor man føler, at alle pengene er oppe på lærredet. Den har ikke været billig, den her film, og pengene er deroppe, og vi kan se det, og det virker. Det er super cool. Det hjælper altså også The Spy Who Loved Me, at man igen er gået til 2.35:1 widescreen formatet. Det gjorde Sean Connery-filmen også, som jeg nævnte tidligere, i forbindelse med den fjerde film, Thunderball. Men da Roger Moore så kom ind og overtog rollen, så gik man pludselig hen til 1.85:1, som ikke er det brede widescreen-format. Men denne her film bringer altså det gode, brede widescreen-format tilbage, og sådan skal det være. Det får bare filmen til at ligne sådan mere episk actionfilm. Det klæder den godt. Det får production designet til at virke større og bedre, og det får action scenerne til at se mere cool ud, når man har det i det her 2.35:1 widescreen format. Og vi får altså nogle cool action scener i den her film. Det gør vi, det må jeg sige. Selve finalen er virkelig stor og imponerende, men allerede tidligere så leverer filmen også varen. 007 og Triple X bliver jaget på et tidspunkt i deres bil. Først af en motorcykel med sådan en raketsidevogn. Det er meget cool. Så tænker man, det er meget cool. Men da den ligesom er sat ud af spillet, så dukker der en bil op, hvor med Jaws i, hvor han begynder at skyde på dem. Og når den så er sat ud af spillet, så kommer der også en helikopter. Og det er altså samme jagtsekvens, der sådan eskalerer på en fed måde. Og det er bare super cool. Det er en super cool ting. Actionsekvens med fuld fart over feltet. Og naturligvis får vi også den her super seje undervands actionsekvens med den her Lotus, der er en ubåd også, og det er bare super cool. Så hovedparten af den slags tech-stuff fungerer altså perfekt i den her film. Det eneste, der ikke virker, og jeg fatter ikke, hvorfor de stadig gør det, det er de her projekterede baggrunde. Og de bruger dem et par gange undervejs her i filmen. Blandt andet, når vi har den her pre-credit-sekvens, som foregår i de østerske alber, hvor der er folk, der jager James Bond på ski. Og prøv at høre, vi kan jo altså godt se, at Roger Moore ikke står på ski i den her intro-sekvens. Det kan vi godt se. Det ligner decideret, at han leger, han står på ski foran et filmlærred, hvilket er det, han gør. Så hvorfor i alverden ødelægger de deres actionsekvenser ved at lave sådan nogle insert-skud med nærbilleder af skuespilleren? I har alle de her cool stuntmen, som I får til at lave de mest vanvittige ting, og som bliver skudt on location, og det ser super cool ud, og så bliver sekvenserne ødelagt ved, at man skal lave det her akavede nærbillede med Roger Moore, der står foran en projekteret skærm. Altså, vi ved jo godt, det ikke er Roger Moore, der står på ski i det her action-sekvens. Vi ved godt, det er stuntman, og vi har ikke noget mod det. Vi kan godt sluge den kamel, så længe I ikke viser os et akavet nærbillede af Roger Moore, der står og lader, som om han vakler på nogle ski ind i et varmt filmstudie. Den holder ikke. Og så bliver illusionen ligesom ødelagt, og alt jeres hårde arbejde bliver ødelagt. Så lad være med at gøre det. Stop it. Ikke flere
baggrundsprojekterede close-ups af hovedrolleindhaveren. Nu må I simpelthen få styr på det. Det nytter ikke noget. Og det har været et tilbagevendende problem i de her 10 film so far. Der er også nogle forfærdelige ting i On Her Majesty's Secret Service, hvor også i en skitsekvens i øvrigt, hvor det ikke fungerer med de her baggrundsprojekterede ting. Stop it. Stop it. Simpelthen. Sådan er det. Heldigvis er næsten alle de andre effekter i den her film imponerende. For eksempel sådan noget som modelskudene, lavet af Derek Meddings, de er virkelig imponerende. Jeg tror, han sådan rigtig kom på Bond-filmene som med modelarbejde i forbindelse med den forrige film med Scaramanga's Ø. Jeg er ikke helt sikker på, det kan godt være, at Derek Meddings har lavet noget tidligere på Bond-filmen der. Jeg har ikke helt overblik over det. Men jeg bemærkede i hvert fald, at der var de her modelskud i The Man with the Golden Gun, som ikke var super imponerende. Men det er de altså her. Det er super cool. Vi har den her kæmpe tanker, der kan sluge ubåde, og vi har undervandsbasen, der kan gå op til overfladen på havet, og så synke, gå ned igen, og alt muligt halvøj. Så super cool modeleffektskud i den her film. Så sådan er det. Men selvom jeg elsker alle de her actionsekvenser og hardware-tingene og effektskuddene og modelskuddene og alt det her løjse. Og selvom jeg elsker alt det her drengerøvspjat, som den her film har gang i, så er noget af det, jeg bedst kan lide ved den her film, det er faktisk den alvor, som den har. Spy Who Loved Me er mere alvorlig end de foregående film. Der er momenter i den her film, hvor Bond han får lov til at være helt straightforward, effektiv agent, uden der skal nogen lalleglade påfund til. Og det er virkelig super cool. Og det er også cool, at der er et ekstra niveau af alvor bygget ind i historien. Fordi i den her pre-credit-sekvens, hvor Bond bliver jaget af de her folk på ski, der slår han nogle af dem ihjel. Og en af dem, de agenter, som Bond dræber i den sekvens, er Triple X, Anyas kæreste. Han bliver simpelthen dræbt af Bond i pre-credit-sekvensen. Og det ved ingen af dem. Hverken Triple X eller 007 er klar over, at de har den forbindelse, da de begynder at arbejde sammen. Og da det først går op for dem, og de indser, at den ene har slået den andens kæreste ihjel, så får vi altså en rimelig hård, alvorlig konfrontation. Bare sådan en lille moment, men det virker virkelig godt. Og det følger op på en anden sekvens tidligere i filmen, hvor 007 og Triple X, de sådan flirter lidt og skal afsløre, at de kender hinandens baggrund. Og så kommer der et moment der, som jeg må indrømme, jeg ikke troede, vi nogensinde ville få. Buy you a drink, Major Amasova, or may I call you Triple X? So you know who I am? You made quite an impression. I'm sorry about Ivan and Boris. They exceeded their orders. Good stuff is hard to find these days. Yes, sir. The lady will have a Bacardi on the rocks. For the gentleman, vodka martini, shaken, not stirred. Touché. Commander James Bond, recruited to the British Secret Service from the Royal Navy. Licensed to kill, and has done so on numerous occasions. Many lady friends, but married only once. Wife killed. All right, you've made your point. You're sensitive, Mr. Bond. About certain things, yes. How about that? Bonds kone og hendes død nævnes rent faktisk i filmen. De fik det sgu med alligevel. Det er ganske vist, 2, 3, 4, eller hvor mange film det er, forsinket. Men alligevel, det kommer med. Og to his credit, selvom det er en lille kort scene, så spiller Roger Moore det moment perfekt. Det er lige før, jeg er en lille smule overrasket over, at Roger Moore rent faktisk formår at spille det moment, som han gør. Altså, han rent faktisk kan spille rigtig skuespil, alvorligt skuespil. Det er lige før, det overrasker mig en lille smule. Men det kan han altså, og det virker perfekt i den scene her. Det gør det. Og jeg tror også, det hjælper på seriøsiteten generelt i den her film, at Barbara Bach, hun spiller, som hun gør. Der er måske nogen, der vil være grove ved hende og sige, at hun ikke spiller særlig godt. Og det er en fair påstand. Hun er sådan lidt underligt stiv i det. Men jeg vil sgu hellere sige, at jeg synes, det virker, som om hun underspiller rollen en lille smule.
Og det er vildt behageligt. Fordi vi har altså ikke brug for endnu en skænger, let påklædt bimbo, der bare skal have kastet i armene på Bond og bare beskyttes. Ej, det har vi ikke brug for. Og det får vi heller ikke her. Agent Triple X, hun er cool og afdæmpet, og hun finder sig ikke i hvad som helst. Og hun virker, som om hun er en effektiv agent, og hun virker, som om hun er et godt match for Bond. Og det er lige præcis det, som den her film har, og det har brug for, og det er det, den formår at udnytte perfekt ved at holde seriøsitetsniveauet og alvoren en smule højere end en tidligere film. Men på trods af det, så kan filmen alligevel ikke dy sig for at inkludere et par fladpandede momenter her og der. Oh well, what the hell, what can you do? Altså, for helvede, skurken fodrer sine fjender til en haj. Igen, det er altså tættere på at være Dr. Evil end på at være en Bond-skurk. Men sådan er det. Og jeg forstår heller ikke, hvorfor filmen har det her med, at den føler det nødvendigt at komme sjove lydeffekter på scener, eller bruge sjove music cues. Som for eksempel det her med, at da James Bond han rider gennem ørkenen tidligere i filmen, fordi han er ved at lede efter det her spor i Egypten, så ser man nogle scener, hvor han rider gennem ørkenen på en kamel, og så skal de bruge Lawrence of Arabia-musikken, Maurice Jarre's Lawrence of Arabia-musik. Og det virker bare som sådan en fladpandet joke, der ikke er brug for. Og er det virkelig nødvendigt at sætte punktum for den her super seje undervandsjagt med Lotusen ved at Bond, han sådan undrende samler en fisk op og kaster ud af vinduet på bilen, når den her jagt er overstået, og han kører op til på stranden igen. Er det virkelig nødvendigt? Ej, jeg synes det ikke. Men alligevel, på trods af, at filmen ikke kan dy sig og have de her moments med, så er overordnet set, så er The Spy Who Loved Me alligevel overraskende tilbageholdende med den type indslag. Specielt de to forrige film taget i betragtning. De her lalleglade momenter er korte og få, alt andet lige. Og jeg kan godt leve med det niveau af lal, som The Spy Who Loved Me leverer. Det kan jeg godt leve med. Så vent, holy crap, betyder det, at The Spy Who Loved Me er en vinderfilm? Betyder det det? Ja, det gør det rent faktisk. Det her er en noget nær perfekt James Bond-film i min bog. Det her er lige præcis det, jeg vil have fra en storslået action-agent-film. Der er en god balance mellem det her hemmelige agent-stof, action-sekvenserne og så de sådan lidt mere gaucho-agtige momenter. Den har en effektiv historie, en god skurk, en god dramatisk finale, en god stram deadline, den her film. Den har lige det, der skal til. Roger Moore er ikke klam endnu, og Bond han klarer sig igennem historien på sin træning og sine talenter, ikke bare på held. Hvilket er en rigtig god ting. Så for en gang skyld virker det rent faktisk, som om man har sendt den helt rigtige mand afsted på den helt rigtige mission. Og det tog dem kun 10 film lige at få justeret det ind, så det virkede perfekt. Men sådan er det. Og det betyder altså, at The Spy Who Loved Me er den bedste James Bond-film indtil videre. Så kort kan det siges. Og jamen det bliver jo spændende at se, hvor det fører os hen. Det bliver spændende at se, om 007's næste mission kan holde standarden. Næste gang Bond vender tilbage, så bliver det i For Your Eyes Only. Det er i hvert fald det, som end credits lover, og de vil da ikke lyve, vel? Nobody does me better. Makes me feel sad for the rest. Nobody does it half as good as you, baby. You're the best. The Spy Who Loved Me er ude på DVD og Blu-ray, der er masser af extras på, blandt andet en del, der fokuserer på production designeren Ken Adam. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.